Så skal vi have skilt ridderrustningen, efter man har lejet den. Hvordan vil vi gerne have en retur? Hvordan pakkes den ned? Stille og roligt. Forsigtigt. Skiller lige det her spyd fra hinanden, så det bliver til 3 dele. Vi har 2 pinde, og vi kommer til at have den her halvskål i midten. Og lidt forsigtigt, for man kan kværne noget gevind heri. Det ligger lige til side. Det skal til sidst. Sådan. Jeg fjerner lige skjoldet. Så har jeg egentlig en fin ridderrustning. Jeg skiller lige hjelmen ad en gang. Tager den fra. Så skal vi bare have selve kroppen af. Man kan godt en mand med 2 er så fint, vil jeg sige. Sådan. Den ligger også lige herovre på siden. Så tager jeg skørtet af. Det synes jeg, man folder ned i bunden af støvlen. Sådan. Skillet kan man bare hive op. Det skal stå op af her, stolpe. Så medfølger 2 strips. 2 strips medfølger. Dem sætter vi lige på en gang. Gerne så stramt som muligt. En oppe og en længere nede. Lige så langt nede som overhovedet muligt, men den sidste strip her, det giver noget mere støtte i konstruktionen. Cirka 1 centimeter oppe må den gerne være. 1 centimeter op her eller 2. Sådan. Så er vi sådan set klar til at putte ridderrustningen tilbage. Sådan. Så står han fint der. Jeg rykker den sådan lidt tilbage i forhold til midten af hovedet. Hjelmen skal faktisk under her. Så enten, inden man lige får den helt på plads, ind under der. Sådan. Så gemmer den sig nede i her. Skjoldet ned med den her. Sådan der. Og så har jeg de sidste 2 spyd. Kommer ned i hjelmen der. Den derinde nedad i hjelmen. Sådan der. Den runde klap. Ja. Og få den ned mellem rustningen og der. Så er det så fint. En lille strop her. Der ligesom lige samler det hele lidt stramt. Jeg spænder det på bagsiden. Stroppen, den skal sidde lige over hans hvad skal man sige, bagknæ. Jeg drejer rundt lige om lidt, så man kan se det. Strammer vi lidt til. De her arme trækker man lidt ind til siden. Begge sider. Og så strammer man ellers lige til med det røde spændebånd. Det er vigtigt, at konstruktionen bliver lidt stram. Selvfølgelig skal det ikke ødelægges, men den skal altså være lidt stram, ellers så kan vi ikke få den til at være en fast konstruktion, når man skal bære det og samle det og gå rundt med det. Sådan. Så langt, så godt. Vi har en konstruktion, der er sådan rimelig fast. Så er det egentlig bare at få en klar sæk ud over her. Det kan være en idé lige at være 2 mænd, så man ikke kommer til at ridse helt hul. Altså en på hver side. Stille og roligt lige arbejder den ned. Jeg lover faktisk lige at vende bagsiden. Jeg drejer lige rundt en gang. Den røde strop her, lige over de her baghaser, hvis vi kan kalde dem det.
Forsigtigt, så vi ikke får stukket for mange huller i posen. Det gider vi ikke. Så er den good to go. Det kan være, at vi leverer den med et hundetæppe omkring, og så bliver den wrappet med noget plastfilm.